Hansen, hej hej, mit navn er Brian. Brian. Yes, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brummebasse, min kanal. Velkommen til. Det er i dag 30. vlog, jeg laver i streg, hvilket jeg egentlig selv er ret stolt af. Jeg har nået mit mål. Bang, sådan. Jeg skal have gjort busser rent i dag. Ikke bare en, men to. Og jeg gider det ikke. Hvis der er noget, jeg ikke gider, så er det rengøring. Jeg gider det ikke. Og slet ikke busser. Slet ikke busser. Det gider jeg bare overhovedet ikke. Fordi igen i morgen kommer der nogle små møgunger, valtrer ind i min bus og sviner den til igen. Det er altså nederen. Hvis der er noget, der er nederen, så er det det. Så har han gør en wuff. Jeg sidder herude og laver ingenting. Der du sidder og laver lektier. Og så er dagen sådan set gået i gang meget, meget sent i dag. Det ved jeg godt. For der er ikke mørkt udenfor, som du nok kan se. Yeah! Jeg har glemt at tjekke, om mikrofonen var sat til. Klokken er 11. Men jeg skal ud og have gjort busren, så jeg skal have støvsugeren med. Jeg skal have de der to mopper med. Og så skal jeg have fundet en spand og noget rengøringshalløj. Jeg har sådan noget et eller andet sted. Dybt begravet ind i mit skab. Men i gang, det bliver jeg nødt til. Så kan I komme med ned og vaske bus nede i vaskehallen. Var I heldige? Jamen, jeg kan godt se det på jer. I bliver sådan lidt, wow, må vi godt få lov til det? Ja, det må jeg gerne. Var I heldige? Så er der ordnet gulvvask, og der er ordnet støvsugning. Selvfølgelig støvsuger man først, før man kan gulvvask. Det er jo logik for burhønster. Jeg kører ned til Hobro og får vasket bus. Og når jeg har gjort det, så kører jeg op på firmaet og får endnu en bus, som jeg også lige skal gøre ren. Men det vidste I godt. Jeg har jo sagt, at det var to busser, det sagde jeg så sent som i går. Til dem, der ikke vidste, så sagde jeg det i går. Jeg er simpelthen så god til at gentage mig selv, så det halve det kunne være mere end rigeligt. I skal lige vide, at der blæser en god vind. Så det er nok derfor, at jeg er så glad for, at jeg har taget den gamle mikrofon i brug. Fordi jeg synes faktisk ikke, den klarer det særlig godt, den anden mikrofon, jeg har investeret i. Det er jeg lidt ked af. Så den modstår ikke vind og den slags. Det gør den bare ikke. Jeg er lige gang med at lægge modder på plads, hvis du skulle være undrende over, hvorfor du kun kan se halvdelen af mit hoved, og de sådan fejner ud af en dør. Gang med at lægge dem her på plads. Det er altså lidt nemmere end at tæppe det her. Er varmt, tror jeg. Det er det normalt ikke måden, men det er fordi, den simpelthen har efterladt sådan en dims der. Lige der med sådan en dims, sådan efterladt. Normalt så skal den jo gerne sidde ind under koppen der, ikke? Jo. Godt. Så er vi dem, der ruller ned til Hobro for at smide den i vaskehallen. Og hvis min boss ikke er tilfreds med det, så må han sætte nemlig selv komme ud og vaske til søndagspletter. Han synes, der er søndag helligdag, hedder det. Søndag helligdag. Han får det, som han får det. Og det får os ikke anderledes. Jeg gider sgu ikke. Bussen var ikke engang rengjort, inden jeg modtog den. Jeg blev bare kastet ud i den, og så fik jeg at vide, at jeg skulle to busser rent. Nå. Fedt at være mig. Fedt at være mig. Vi kører ned til Hobro. Så er vi landet dernede i Hobro, og så skal jeg jo sådan set bare vente på den bil, der lige har fået startet. De var meget langsomme om at få deres vask startet. Og så har jeg en Volvo foran mig, og så er der mig. Og jeg tænker måske, at jeg lige skulle gå ud og se, om jeg kan huske de steder, hvor den har det med at springe over. Det kunne måske være en god idé. Sådan som ligesom imødekommer nogle af de der situationer, der kan opstå telefonisk. Det prøver jeg lige. Sådan der, så kom jeg hele vejen rundt om bussen. Man kan åbenbart have højtryksrenser nede. Hvad fanden er det for noget vask selv? Nå, that is fancy. Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Jeg troede kun, det var en puslespils. Damn. De har simpelthen alt herinde. Det var lige godt. Vær hele vejen rundt om bussen, tag de steder, hvor jeg ved, den ikke kan selv. Eller et eller andet. Og så håber jeg, at huske det rigtigt. Fordi den her, der gerne skal være færrest fejl på. Fordi den anden, den skal jeg selv køre i, så det gør jeg ikke nu. Vi ser, jeg venter på voldsom Volvo, den er kommet ud indfra igen. Og det er vist bare det. Vi er kørt ud af vaskehallen igen, og er nu på vej ned igennem Hobro for at køre over til Ravnkilde og hente mit eget bus. Og så skal den lige igennem samme tur også. Hvorfor ser jeg så meget af mig? Det var da sindssygt, men der er noget gennem mennesker, når de har spejlene til at være så langt inde. Det fatter jeg ikke, det der. Jeg har ikke pillet ved spejlene, men du kan næsten ikke se anden for bare mås. Mennesker. Mennesker, mand! Det har jeg bare sagt hele tiden i de sidste 30 dage. Og vi køber 30. dagen, mand. Det er sindssygt. Det er så sindssygt. Jeg har været mega sat til at være vedholdende. Hedder det ikke vedholdende? Jo, udholdende. Jeg har holdt ud, for jeg er udholdende. Bare i fysisk form, der er bare helt vildt rundt. Og det har jeg planer om, der skal gøres noget ved i det nye år. Men det er menneskeligt at fejle. Husk det nu. Se, så lægger han allerede en undskyldning ud. Bum, sådan der. Så hvis jeg fejler, så er det okay. Ej, der skal være en eller anden form for straf eller et eller andet. Jeg skal spise en jordbærkage med sammen. Enten så skal det være næstigt, eller også så skal det være ulækkert, eller også så skal det være helt vildt lækkert. Jeg sad lige og tænkte, jordbærtært blindet med en Othello-lagkage. Ind i hovedet, der lyder det meget godt. Men spørgsmålet er, hvad farver har det, når det kommer ud i glasset? Det skal være en eller anden form for shake, når man alligevel blinder det, ikke? Så bare kan lige tage den med sur.
Havnkilde, her kommer jeg. Okay, i dag er jeg faktisk rimelig imponeret over, at jeg skal hente en bus, der vender rigtigt. Prøv lige kig. Alle busser vender med snuden ud af. Det er med en fe. Det kan Brian godt. Det kan Brian rigtig godt lide. Kan jeg rigtig godt lide. Sådan noget, det synes jeg er fe. Slutland.dk. Ja tak. DKOK. Lidt noget lort, jeg har glemt den mod dernede bagved. Det er faktisk det eneste, der mangler i bussen. Men igen, jeg har også sådan lidt. Jeg følte ikke rigtigt, dengang den lå ind i gangen, at jeg kunne fjerne den bræklugt, der var i et spørgsmål om det er sådan en, der skal smides ud efter sådan noget, og så må man bare købe en ny en. Det er altså rimelig dyrt. Og bare bruge det på den måde. Det vil selvfølgelig ikke være det, jeg anbefaler til nogen overhovedet. Men prøv lige at se her. Ah, hvor det er fedt, det er så fedt. Det kunne man godt lide. Skal bare finde den, det var nummer 18. Så det er den der, jeg skal ud køre i. Ja, det er min. Min er lidt la bus. Min er lidt la bus. Og ikke noget med at åbne og smække den døren her. Skal se. Jeg kan bruge det på. Jeg kan bruge det på. Ja, det er tydeligvis ikke nemt. Tydeligvis ikke nemt. Næh. Den kan godt gå en uge mere, for jeg får alligevel juleferie snart. Og det kan jeg kan så også sige, jeg kan lige køre over tank, fordi der er tre streger på. Vi spekulerer på det måge. Han har en elendig tomgang. Det lugter ikke som om, at der kommer dieseldampe herind, hvilket er en god ting. Det gjorde det nemlig på et tidspunkt, dengang jeg kørte rundt i en. Vi kan selvfølgelig gøre sådan her. Åh, tachografkort, ja. Ja, kørsel uden ugyldig kort, det er dal. Og gå væk. Lad os se, om de har gjort service. Det har de nok højst sandsynligt. Nej, der er 4300 til service. Det. Så kan jeg komme på den anden side af nytår, og så kan vi gøre det igen. Eller hvad? Eller er nogen, der får lov til at køre rundt i min bus imellem jul og nytår? Det er der nok. Det er der nok. Så er der en balama. Aircondition lugter i hvert fald. Åh, så prøver vi lige oliefyret også. Ønsker du tilføjelse? Nej, jeg ønsker ikke at tilføje noget. Du er bare en ostebøv, så du skal opføre dig ordentligt. Og sådan det bare. Så kører vi del nem dot, men jeg kan godt bare lige der. Del nem nyt. Jeg tænker, vi kører over tanker, og så kører vi ned til Hobro og vasker bus. Det bliver fedt. Jeg har på fornemmelsen, at oliefyret virker, men jeg er ikke sikker. Det er ikke fordi, jeg skal være mistroisk til dem deroppe, men jeg ved bare, at jeg er kommet tilbage fra før, hvor jeg har lavet en lang liste. Så er det kun 6 ting, der er blevet lavet, så mangler der stadigvæk et par stykker. Og så har jeg sådan lidt, jeg tror ikke på det, før det er blevet bevist. Det kan godt være, det er fjollet af mig. Men jeg må gerne tro på det, men jeg ved bare, at det skal igennem bossen. Og det er ikke alt, han godkender. Fordi han tænker kroner og øre. Mens værkstedet, de tænker, de vil gerne lave det. Ingen problem. Så en gang imellem, så sidder jeg bare og tænker, for helvede. Så ser jeg ikke, der er nogen grund til. Altså, så lad lortet gå i stykker, så kan vi snakke om, det skal repareres. Når bussen holder stille, så skal den repareres. Og ikke en sekund før. Jeg ved ikke lige, hvordan man skal gøre det her. For der er nemlig 2-3 led. Der er mig, hvordan jeg formidler det. Så er der bossen, hvordan han modtager det. Samtidig så ser han så også røde taller og alt sådan noget, ikke? Og så er der værkstedet. Så der er jo 3 led, der skal informeres, eller 3 led information skal igennem. Og den største siger nok bossen. Han siger så meget fra, som han tænker, det er nødvendigt. Han sad oven i købet og sagde dengang, at jeg sagde, jamen altså, jeg har jo dieseldampe, der kommer ind i igennem luftsystemet. Han siger, jamen det kan vi ikke gøre noget ved. Så siger, det var der ikke før, så selvfølgelig kan jeg gøre noget ved det. Og så var jeg ude og viske til værkstedet, og så siger han har sagt, at det ikke kan lade sig gøre. Jeg ved, det kan lade sig gøre. Spørgsmålet er bare, hvad koster det? Ej, det fikser vi. Ingen problem. Vi har nogle rørstumper hårde, der ligger. Det er så fint. Ingen problem med det. Nå, fedt nok. Så ved jeg i hvert fald, at der er styr på den. Men så er det så nogle af de andre ting, man bare sidder og tænker. Men vi er på tankanlægget. Da. Og så på en søndag, det er lige godt grov. Så ned til Hobro, og så vask køretøj. Ej, jeg er altså lidt sej til det der. Døren, den smadrer ikke op i den der dims der. Så det er fedt. Det er fedt. Men det der, den er bedst. Det har jeg ikke gjort. Det har jeg ikke gjort. Det der, det har jeg heller ikke gjort. Værkstedsfolk, de har bare nogle griser. They call a grease among us. You for a reason. You. Det er rigtigt. Den her gang, som du nok kunne se, så kunne jeg bare køre ind. Der holdt det nogen, så det var bare flyvende fart ind i hullet, og så bare lige flyvende fart snart ud igen. Men nu bliver den vasket. Jeg sad faktisk og overvejede, den kan godt gå nu mere. Jeg tænkte, den bliver vasket i dag.
så den kommer til at se fin og flot ud. Udenpå! Og så vasker vi den på et eller andet tidspunkt i løbet af weekenden, tænker jeg. Og så afleverer vi den der. Fordi så går jeg på ferie. Der skal afholdes ferie, det siger de voksne inde på kontoren. Ellers har man problemer med, og så forsvinder de penge bare ud i det blå. Eller ned i stort hul, som måske bare hedder skattefar. What is going on, man? Hæng ordentligt! Jeg ser bare kigger på de her børster ud, fordi når de kører på hjørnerne. Den her gang har de gjort det. Den firkant, der er der. Den var ikke på den anden bus. Det er den på den der. Det er simpelthen så irriterende, den gør det. Jeg bliver så gal. Så er vi på farten igen, og vi er på vej hjemover. Jo. Jeg gider ikke gøre mere ud af den her bus her i dag. Og jeg skal også ud og handle med min datter. Som jeg har sagt et par gange resten af ugen. Det er den her uge, og så er det slut. Er det ikke det? Søndag den 17. 5 dage oven i hatten, så er vi tæt på jul. Det er et stil, tror jeg. Det kan da godt være, at jeg tager fejl. Er der en uge mere? Nej, for det her, det er den tredje advent, hvor jeg var en eller anden foto, et eller andet, jeg så. En kvinde havde lagt et foto op af sig selv, som taget af en fotograf, og var faktisk ganske nydelig. Du skal løbe med væske voksen væk. Og så fik jeg øje på det, og så stod der glædelig tredje advent. Hvilket jeg også kan sige til jer, men alligevel. Som I nok har bemærket, så er der ikke pyntet op til jul hjemme hos mig. Min datter skal ud af huset, og jeg troede måske, at jeg skulle være hjemme, eller være sammen med min datter, eller arbejde. Jeg er ikke stor julefan, har været, det bliver det nok aldrig, men... Ja. Så det er derfor, det selv nok lidt kedeligt ud derhjemme. Det plejer som regel også at være noget piger, de gør i. Ikke fordi det er dem, der skal have skylden for det, men de kvinder, jeg har været sammen med, de glæder sig til julen. Og hvor de glæder sig til at pynte op. Og hvor de glæder sig til jul. Og julegaver, juleræs og julekokkeri og kokkering og jule. Nej, der er jeg bare slet ikke. Jeg synes, det er en stresset tid, og jeg gider den ikke. Det der i går med min datter der, det var oven i køben. Min datter, hun blev også stresset af det. Hun sagde, nej, det kan jeg ikke. Jeg går ud af Matas. Vi var nemlig oppe i Matas for at se, fordi der var noget, hun gerne vil have derfra. Og der måtte hun simpelthen sige, det kan jeg ikke. Jeg går ind og bestiller på nettet i stedet for, jeg kan ikke alle de mennesker der. Og så gik hun. Og så synes hun, at hun var sulten. Så siger hun, hvis hun betaler, kunne vi så få noget at spise? Det kunne vi da godt. Hun vil gerne have en fransk hotdog, så det fik hun. Men da hun så endelig skulle betale, så var det ligesom om, jeg ved ikke, hvad det er for noget, om det er panik eller panikangst, eller hvad det er for noget, eller om det er... Men siger hun, nej far, jeg kan ikke, jeg skal væk her. Siger hun, ej, nu stopper du med det pjat der. Jeg er sulten, du er sulten, vi skal have noget æde. Betal. Fordi det ville hun gerne, hun ville gerne betale, fordi så kunne vi nemlig få det. Det havde jeg aldrig nogensinde sagt, vi ikke kunne. Jeg synes bare, det var en underlig noget, at min datter lige pludselig ikke gad at gå op og blive betjent af mennesker. Så det undrer mig bare enormt, at hun var på den måde i går. Så jeg ender med at stå og hente alt det sodavand og alle de der hotdogs og betale for skidt og sådan noget der, fordi at hun ligesom, det kunne hun ikke. Jeg aner ikke lige, hvad det går ud på, for det, og det undrer mig faktisk lidt. Jeg synes ikke, det er fedt. Om hun har social fobi, eller hvad hedder det, menneskeangst, eller... Det er som regel mig, når vi er ude at handle ind, hun vil gerne med, hedder det. Men hun gider simpelthen ikke at blive betjent af mennesker, eller et eller andet den stil. Og hvis der er for mange mennesker, så er det også et problem. Men altså, juletid, Matas, proppet. Der var proppet. Der var ikke en gang, hvor der ikke stod tre eller fire mennesker. Og det er Storcentret, til jer, der kender Storcentret. Ude i Skalborg, så ved I selv, hvor mange gange der er, og hvordan den ser ud og sådan noget der. Og der var mindst tre i hver gang. Så det er ikke små ting. Så er vi hjemme. Jeg må huske at slukke lyset. Det har jeg gjort godt. Ja, der er en plet derovre. Og det er på grund af spejlet. Nu skal jeg lige se, fordi jeg har ikke gået efter den her nemlig. Og det er jo sådan lykkedes at blive ren der. What? Men jeg ved ikke, om I kan se det. Der er inde bagved. Inde bag min fede hånd. Og så... Der er forklaret siden her sådan rimelig godt. Der plejer det altså også at være noget. Det var da imponerende. Men det er derfor, jeg tager kun den billigste maskinevask, man kan få. Fordi anden føler, jeg ikke rigtig kan betale sig. Så det næste, der er mig og min datter, vi tager ud og handle ind, tænker jeg. Og nu skulle hun vist lige i bad, tror jeg. Og så sidder de begge til der. Kirsten, det er forkert, det der. Du ved godt, at det er forkert. Man hopper ikke op af folk. Hvad fanden er der galt med dig, mand? Det er Cecilie Buff. Nu så.
Hvad var det, du sagde? Hvad var det, du skulle? Ud at handle. Det er mit barn, og bare allerede glemt. Nå, okay, så bliver vi hjemme. Kan vi ikke handle i morgen? Det er vi godt. Vi handler bare i morgen. Hun har åbenbart til madpakken, så gider jeg ikke at handle ind. Og vi har også mælk, og vi har også yoghurt, og vi har også mysli. Og vi har kylling. Du ved ikke en skid, mand, om hvad vi har. Nej, du skal bare over og tage noget rugbrød op. Jeg kan ikke have rugbrød. Nå, okay, men så får du ikke madpakken med. Nå. Der er kun rugbrød, Emma. Du har ligesom ikke valgt at købe noget toast. Jamen, så kan du selv fise op til Spar og købe en toastbrød. Du skal med ud og handle. Nej, for det er kun toastbrød, vi mangler, Emma. Jo. Det er kun toastbrød, og du kan godt tage rugbrød. Ikke til Nå, jamen, så er det din egen skyld. Ikke også? Jeg gider sgu ikke at tage ud og handle kun for at få brød med hjem. For vi har styr på alt muligt andet, og du har også rigeligt med frugt og grøntsager og alt muligt. Men så fordi, at du ikke får din vilje igen, så gider du ikke. Ja, se. Hun laver håndtegn til, hjælp mig, jeg bliver misbrugt, eller mishandlet, eller et eller andet. Se, barnet er bare mærkeligt. Barnet er mærkeligt, barnet er mærkeligt, barnet er mærkeligt. Det var det, jeg sagde. Barnet er mærkeligt. Bare rolig, hun kan sagtens larme. Så jeg har fået redigeret en smule, eller faktisk det hele, det der har været indtil videre. Klokken er nu ved at være 16, og jeg tænker, jeg kender min egen kogemetode, og den plejer som regel at være langsom. Så jeg tænkte lidt, rodfrugter, var der ikke noget med, vi havde sådan nogle dage? Det kan jeg ikke huske. Men det håber jeg lidt på, vi har. Ellers så skal jeg over i den anden fryser. Pointen er bare kylling og rodfrugter på panden. De vil jo også stå og passe sig selv, og så finde noget ris at koge. Men det der kylling, det skal som regel have pænt lang tid. Og jeg er mere god til at langtidsstege. Det har jeg faktisk fået ros for en gang imellem. Andre gange så har jeg fået skæld ud for det, fordi det tager for lang tid. Det er ikke altid lige nemt at være til. Vi prøver lige at se, om vi kan finde nogle rodfrugter herovre, for det har jeg faktisk lyst til i dag. Men der er der jo selvfølgelig fået sin vilje med ikke værende rodfrugt i en længere periode. Men det ikke er rodfrugt, der ligger derovre. Ej, hvad var det? Det var ikke meningen, I skulle se dem. Det var ikke meningen. Rodfrugt. Nam. Ind med smøren igen, og så skal jeg ud og brodere om gunner på WC, kan jeg da mærke. Hvorfor er det lige, jeg skal tisse så meget, når jeg snakker med jer? Det forstår jeg ikke. Jeg forstår det ikke. Rodfrugter. Hvad så, Kisse Pien? Skulle du have været ude, eller hvad? Skulle jeg have været ude og skide det hele til, hva'? Hva? Det er lille lad. Sadabuff. Det var en sadabuff. Det er lille lad. Sadabuff. Problem. Åh, nederen. Det har jeg glemt. Vi har sovs til at stå ude på den pande der. Det er noget puls. Hvad fanden gør jeg så? Emma, jeg snakker til min kamera. Så lad være med at blande dig, for fanden. Altså. Snakker sgu ikke til dig, mand. Jeg kommer ikke og siger mit problem til dig. Du har rigeligt med problemer. Du har rigeligt med problemer, Stumme. Du har sådan nogle teenage-problemer. Nej, jeg har. Åh, den drøjer nok lidt af. Kan du komme, når du er færdig? 16 år senere. Emma! Hvad spiser du? For den her pande herude, den skal vi nemlig bruge. Og jeg har fundet ud af, at det her glaslåg her, det gør bare langtidsstegning, koning, så meget bedre. Så er man sikker på. Nu vil vi snakke kylling, ikke? Så er det faktisk mega godt i sådan en glaslåg der. Fordi så indkapsler du varmen, og så får den varme hele vejen rundt. Så du er sikker på, at den bliver stegt ordentligt. Og især når vi siger kylling. Der er også mange, der er bange for det der salmonella-halløj der og sådan noget. Og jeg kan godt forstå det, fordi det er en træls ting at ligge med. Så gav jeg mig selv 3 minutter mere at redigere på. Men jeg skulle tisse, det havde jeg glemt. Nu kommer det igen. Jeg ved ikke, om vi kan bruge det der, ellers så skal det smiges ud. Hvis I ikke kan se, hvad det er, så er det grøntsager, så er det rodfrugter og kylling, der har fået lidt... Jeg vil ikke kalde det marinade. Jeg bare smidt krydderi ned i posen, og så rystet det rundt, og så håber på, at det sidder fast. Så skal det have nogle grejer. Jeg plejer at give det 2 grejer, tror jeg. Plejer. Det lyder altså godt. Vi er tv-køkken, kan I høre det? Vi giver det... 1,5 time, 2 grader, det bliver fedt. Og så skal vi lave noget ris, og så noget bernæssauce til min datter. Jeg kan ikke forvente andet. Men jeg glæder mig helt vildt til juleaften, så skal jeg dele en flyt, men godt nok have noget rodfrugt med whiskysauce. Og så skal jeg have fundet et eller andet godt stykke kø. Har I et forslag til et godt stykke kø, og noget spændende, hvor du kan bruge whiskysauce til, så vil jeg prøve at folde mig ud i kokkereringen. Det kan også være, at jeg finder på min egen måde at tilberede det på. Og kokken fra bloggen, hvis du stadigvæk ser med. Kom med noget godt. Eller, ja, alle sammen. Men det var, jeg tænkte, kokken fra bloggen, han må jo vide noget. Han må vide noget, vi andre ikke ved. Hvordan ting er gode til at sætte sammen. Jeg ved det ikke. Nå. Ris og bernæssauce, det skal jeg lige op med. Så får jeg ro på datteren, den, som har dårlig humør på grund af dårlige øjenvipper og dårlig... noget. For eksempel. Jeg har lige en ting. Jeg ved ikke, om alle ved det. Nu
Normal mælkekarton, ikke? Yes. Swing og swing, og så lige swing, og så lige swing, swing. Ja, swing, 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 swing. Swing, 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 swing. Swing, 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 ja. Og swing, og swing, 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 swing. Nej! Tak skal jeg. Så er du disket op med ris. Og sovs. Ja, det bliver sovs, når det er færdigt. Lige nu der er der tre forskellige ting, der ligger på et bord. Det kan jeg godt se. Ligger på et bord, står på et bord. Er på et bord, yes. Gør. Og på et eller andet tidspunkt, så er der aftensmad. Jeg har skruet den der op på tre. Langtidsdejning, yes, men ikke så lang tid. Så går jeg lige ind og bruger 16 minutter på at se det klip herinde, som jeg har redigeret indtil videre. Jeg tror jeg nemlig, det bliver mega godt. Sådan. Se. Nu skal jeg så se, kan vi... Hvis jeg trykker på den... Ej, det er det, der skal til. Okay, nice. Godt. Vi står ved starten, ikke? Hvilket minder mig om, at jeg har ikke fået lavet sådan en klip til jer. Jeg aner heller ikke, hvor jeg skal lægge den der ind hen så. Og vlognummeret. Jeg har bippet op i det. Og jeg har redigeret, for I kunne godt have stået her og kigget på, at jeg redigerede den vej. Okay, I har ikke lyst til at stå der. Det er også okay. Det er også okay. Hvad så med her? Ingen balance nogen steder overhovedet. Hey, der var. Jeg skal bare have et eller andet stykke, jeg kan klippe i stykker. Så snyder jeg jer totalt. Jeg ved ikke, hvad I kan se af mig. Kan I overhovedet se noget af mig? Skal vi have noget lys på her også? Okay, så prøver vi. Find et klip. Smid ind en ekstra gang. Og så klipper vi bare det i stykker. Nej, det var ikke særlig fedt, det der. Jeg tror, at hvis I har fået, hvad I skal bruge, et helt minut, yes. Så vil jeg simpelthen sætte mig ned og kigge den her video igennem. Jeg skal selvfølgelig lige have fjernet det, jeg lige har lavet til jer. Jeg håber så ikke, der er noget her imellem. Nej, det er ikke noget, vi skal bruge. Det er elite. Og så... Hold da. Er det virkelig sådan en stor sektion, jeg har valgt at ikke gøre noget ved? Det er fordi, det er bus. Og mig så ikke interesseret om bus. Jeg skal bare prøve, hvad jeg siger. Det er en hale for Kirsten. Ej, hvor hyggeligt. Så sætter jeg mig simpelthen ned, og så trykker jeg afspil. Og så kan jeg trykke Ctrl F. Så får vi stor skærm på. Nej, der er bare så smarties. Karl Smarties. Der var stikket til strømmen, eller til lyset. Har vi ikke det til at shine os lige straight down in the mask? Så vil jeg sætte mig til at kigge det. Hvad vil jeg lige skal smide de her små clips ind, vi har lavet nu her? Eller også, så har jeg set mig lave aftensmad. Jeg har set mig, hvad der er, jeg gerne vil have. Så tror jeg faktisk, jeg vil... Tror jeg simpelthen, at jeg vil tage og så sige tusind tak for i dag. Mit navn er Brian, og det her, det var vlog 30. Jeg er lidt stolt af mig selv. Mit mål er nået, men jeg giver ikke op. Vi fortsætter lidt nu. Det er det, jeg kom frem til, og det er derfor, jeg sidder og klipper den i stykker. For jeg havde jo sagt til mig selv, at den sidste vlog, tænker i år, det er det, jeg kom frem til. Det ved jeg ikke, om jeg deler med jer. Men min sidste vlog i år, den kaster jeg bare ind. Og så håber jeg, det bliver godt. Så I får ventepauser, I får ømmen, og I får alt det, der I nu kunne forestille jer. Og ventepauser. Og mærkelig opstart. Dem får I også. Fejl. Forsøg på rette. Åh, det bliver spændende. Ej, det ved jeg ikke, om det gør det. Det bliver nok en lang og kedelig og langsom vlog. Men jeg har også lavet en hurtig vlog, så det er okay. Der skal være noget til begge sider. Yin og yang i ved. Yin og yang, ikke? Mit navn er Brian. Det her er jo vlog 30. Tusind tak, fordi du har set med. Og tak til jer, der har hoppet ind og trykket abonner. Det er jeg altså tosset glad ved. Vi har ramt 480, og det er jeg ret imponeret over. Tusind tak skal jeg have. Hold den flyvende.